Læring i bevægelse indebærer, at vi på Skørping Skole arbejder med at sætte mere bevægelse på fagene og gøre undervisningen meget mere varieret i forhold til, at vores elever ikke sidder så meget ned på numsen og måske falder sådan lidt ned i skuldrene og mister noget undervisning. Så det styrker også rigtig meget deres sociale sider og deres relationer. Det er med til, at man møder hinanden og modvirker mobningen. Det vi har gjort på Skørping Skole er, at vi har taget nogle ældre elever og undervist dem og gjort dem til formidlere og instruktører i brain breaks. Og dermed har vi faktisk måske 7. årgang, som står og laver baner og underviser mindre elever, når de er til brain breaks. Jeg tænker, at den rolle, vi kan tage som pædagoger i den nye folkeskole, handler om, at vi er garanter for mere bevægelse, vi er garanter for mere relationsarbejde, og har nogle kompetencer kvad vores uddannelse, som gør, at vi er gode til at se det enkelte barn. Vi er gode til at tage barnet et ståsted, lave nogle rammeskift og rigtig gode til at sætte krop på og leg på nogle fag og dermed variere undervisningen. Og efter reformen tænker jeg, at der kan være nogle udfordringer. Har vi mulighed for at koordinere med lærerne i forhold til nogle pædagogisk indsats, vi gør i skolen? Er der sat tid af, timer af, til vi kan mødes og have dialog og spare med hinanden? Jeg kunne også godt tænke mig og se, hvis jeg måtte drømme, at udover at man har pædagoger i indskolingen, som for eksempel kunne dele en klasselærerstilling i forhold til, at man deler klasselærerfunktionen, at man også har en pædagog på mellemtrin på hver årgang. Et af tiltagene, jeg tænker med den nye skolereform, som jeg tænker må blive helt fantastisk, er, at man i reformen stiller krav om en meget mere varieret undervisning. Det synes jeg er noget af det exceptionelle i reformen, da vi ved med den videnbaserede viden, der ligger, at børn og unge har brug for at få en meget mere varieret undervisning i forhold til, hvad kan vi huske, hvordan lærer vi. Vi skal op og stå i stolene, vi skal have følelserne med, vi skal have hænderne med. Og der synes jeg, at reformen virkelig gør en indsats i forhold til, at vi skal ud af stolene, vi skal ud i skolegården og smække nogle vokaler lidt andet. Der finder jeg det rigtig interessant.